I ikke sidde her. Mange tak. Jeg var med samme tog som din kone og datter. Hvad ved? Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Kan du bare lukke røven lige nu? Ah! Hvis du kunne hacke os ind i Fitness World server, så ville der være en mulighed. Fitness World? Fitnesskæde? Nej, stenhuggeriet i landet. Du skal tale pænt til mig, ellers gider jeg ikke hjælp. Hvad vil du bruge det til? Jeg vil hæve min kone. Har du slået nogen ihjel før? Så lad os bare være stille inden så. Jeg vil bede om at finde alt, hvad jeg kan på rockergruppen Riders of Justice. Hvor mange medlemmer de har. Hvad de er straffet for. Hvad de er mistænkt for. Navne, adresser. Er det noget, I kan, uden at ligge og spore? Vi har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Hvad er det, der sker for? Ja, det er jo fordi han... I psykolog, ikke? Det må man sige, vi er. Nej, tak. Færdig. Anden klassen. Ingen slår nogen ihjel her. Jeg tror nogle gange, at folk med problemer har det med at finde sammen. Min mor er psykolog og er til rådighed, hvis den lige er. Pisse, de kan klippe computer. Du er ikke afstået, Mathilde. Men du er tyk. Hva? Ja, du er en lille tyk spejlbøs. Der er noget, der er helt galt. Du får ikke din kone tilbage ved at gøre det. Jeg stopper bilen, når jeg brækker din næse. Jeg lover dig. Skal vi nu ikke bare få det her overstået som team, så vi kan komme hjem og få banankage? Præcis. Jeg siger bare, hun er død, og hun kommer ikke igen.